Budby News. Vi er Alfred og Milan, vi holder dig opdateret med de bedste nyheder her fra Budby. I dag kan du blandt andet høre om det spændende mord i Budby, valgt på danseskolen og spil på casino. Men først et lille indslag, der er sponsoreret af Forældringsbanen. Som I kan se, er det super sjovt på Forældringsbanen, og vi kan klart anbefale det. Så tag et lille smut forbi i løbet af ugen, og så havde vi nogle af vores journalister ude af interview på danseskolen. Hvad laver I? Altså, vi lærer at danse, og det vi skal til i dag, det er, at vi skal ned og lære en hip-hop-dans og en disco-dans, og så kan man vælge en af dem, og så kan vi optræde med dem til torsdag aften. Torsdag aften, okay. Hvad for en dans er sjovest? Det ved vi. Hip-hop. Jeg synes, det er hip-hop også. Ja. Hip-hop. Okay. Danser I med drenge? Nej, ikke nu. Vals skal vi snart danse. Og som I kunne se, øvede de koreografier og arbejdede og så på en vals, og det var altså fra danseskolen. Nej, men den er ikke sammen endnu. Den er ikke kommet sammen. Hvad er det sjoveste på galleri, altså jeres værksted? Det er sjovt at lave billeder og sådan noget. Og det er også sjovt at lave armbånd. Og så laver vi også nogle gipsfigurer. Hvad vil I give for et maleri? Det højeste, vi kan komme op på, så er det 40. 40? Og vi sælger ikke noget i dag. Vi sælger ikke noget i dag. Og I kan komme op på 40 kroner ved et maleri. Ja, og for når man... kunderne kan kun kigge på vores malerier. Ja. Okay. Kan forældrene købe det? Ja, det kan det godt. Så skal det over børnenes priser. Fra galleri til casino, fordi vi har også været hos casino. Ja, og der har været noget om snyd, men det er det altså ikke. Hej, mit navn er Christian Larsen, og jeg står uden foran Budby Casino. Spiller I fair, eller bruger I også beskidte tricks? Ja, jeg synes, vi spiller meget fair, men så spørger Oscar, så er det nok ikke helt fair. Hvad synes du om, at man snyder i spil generelt? Altså, hvis man ikke bliver opdaget, at man vinder, så er det fint nok. Men hvis man ikke vinder, og man bliver opdaget, så er man taber. Ja. Og nu er vi langt om længe kommet til det, alle har ventet på, siger sig. Nemlig Milan. Jeg har i hvert fald glædet mig til, og denne gang har vi en del mere. Men nu er vi på gerningsstedet. Der er ikke tale om selvmord. Livet var fundet igen. Okay, her står vi ved det andet gerningssted. Så vi får ikke lov til at komme ind lige nu, men vi vil lukke ind lige om lidt. Ja. Tror I, Søren er blevet myrdet? Det er der ingen kommentar på. Hvorfor ikke det? Fordi vi er ikke kommet så langt i sagen, og vi vil helst ikke udtale os så meget. Okay, men hvis I skulle tro, at Søren var blevet myrdet, hvem er så i mistanke? Det er nogle specielle personer, som vi faktisk ikke vil nævne her i tv. Okay, men hvad så med et interview, hvor det er skjult? Nej, fordi I bruger det alligevel, og vi vil helst gerne holde det skjult. Okay, tak for det. Det var så lidt. Som I kunne se, har de masser at tage sig af, men vi håber stadig om information om Gitte og Søren. Men nu må vi til at afslutte, og
vil jeg bare lige sige, at hvis I skulle have brug for en reklame, er vi klar. Og vores hovedkvarter er i fløj 1, men nu er vi nået enden, men er tilbage igen i morgen. Farvel.